Og velkommen til Stemmebåndet, den levende stemme. Mit navn er Merete Nørgaard. Jeg er stemmetræner og vært på podcasten. Dagens gæst i dag skal gøre os klogere på, hvordan kvindens stemme skabes igennem vores kulturhistorie. Mere simpelt formuleret skal vi undersøge, hvordan kvindestemmer opfattes i vores moderne samfund, og hvordan kvinder er socialiseret til at bruge deres stemme på en særlig måde. Jeg har nemlig glæden i dag ved at have seksolog Lene Stavngård i studiet, og velkommen til dig, Lene. Tak skal du have. Jeg tænker, vil du ikke bare lige begynde med at præsentere dig selv kort? Jo, jeg hedder Lene Stavngård. Jeg er 39 år gammel. Jeg har arbejdet med køn, krop og seksualitet, siden jeg var 16 år gammel. Og det vil sige, det er jo 23 år nu. 21 af de år har jeg været i en organisation, der hedder Sex og Samfund, senest som national chef, og har ligesom stået for alt, hvad der foregik i Danmark på seksuelle rettigheder og køn, krop og seksualitet. Og i dag er jeg chef i Red Barnet i et team, der hedder Beskyttelse mod digitale krænkelser. Så i virkeligheden også noget af det samme, som jeg har arbejdet med før, men med stor fokus på beskyttelse af børn og unge i den digitale virkelighed. Og det er godt nok også en fantastisk lang karriere, du allerede har haft af din alder. Ja. Et vigtigt emne. Lene, hvorfor tror du, at mandestemmer og kvindestemmer opfattes forskelligt? Og er det nødvendigvis overhovedet et problem, at der er den forskel? Ja, især den sidste del af dit spørgsmål er jo et godt spørgsmål, fordi det er jo på mange måder stiller nogle dilemmaer. Fordi er det et problem, at vi er forskellige? Nej, det er det jo ikke. Men er det et problem, hvis vi bliver opfattet forskellige? Altså, vi har forskellige muligheder, vi har forskellig adgang, vi har forskellige rettigheder? Ja, så er det et problem. Men hvis jeg nu skal starte med den første del af dit spørgsmål, så er den forskel, der er på mande- og kvindestemmer, handler jo også om synet på mande- og kvindekroppen og mande- og kvindeborgeren. Så til at starte med, så kan man sige, helt tilbage i det antikke Grækenland, der havde man jo, før man egentlig fik det, vi kender som tokønsmodellen, så havde man det, man kaldte etkønsmodellen. Og etkønsmodellen gik ud på, at der sådan set, biologisk set kun fandtes et køn. Og det var manden, og kvinden var i virkeligheden bare sådan en dårligere version af manden. Så den, der ikke sådan var helt fuldt udviklet. Og det betød jo selvfølgelig også, at man så naturligvis havde mindre plads, færre rettigheder. Og senere hen, da vi så bevæger os over det, der hedder tokønsmodellen, så anerkender man, at der ligesom er to forskellige køn. Men så begynder det meget i den der idé om, at mennesket ligesom var den der ene sammensatte kugle, som blev skilt ad, og man søger efter sin bedre halvdel. Og det vil sige, i den model, så udover at kvinden selvfølgelig bliver et selvstændigt køn, så er der også et problem med, at kvinden jo så her ikke er fuldt komplet uden en mand. Det er jo nogle tunge ting, kan man sige. Hvor meget betyder det antikke Grækenland i dag? Jamen, det betyder en del, fordi den måde, som køn og kroppe er blevet behandlet på i vores samfund, der har altid været sådan både en offentlig forhandling, men også noget magt. Og det vil sige, hvis vi er tilbage til det antikke Grækenland, så kan vi jo se, at det er filosoferne, det er præsterne, senere hen er det også lægerne i høj grad, især i forhold til det her med definition af køn og kroppen, som har definitionsmagten over, hvad der er det gode, sunde, rigtige, og opad i historien, der ser vi jo bare, at det her, det fortsætter. Ja. Og så bliver det præsterne, så bliver det lægerne igen, og så bliver det meget sådan de somatiske læger, altså dem, der beskæftiger sig med kroppen, men så bliver det også psykiaterne, og så når det bliver psykiaterne, så bliver det meget definitionen også, hvad er sygt og sundt, og hvad er afvigende, og hvad er normalt, og i dag, der kan man sige, der er det måske også lægerne, der til en vis grad har noget at sige, men i et nordisk samfund som vores, som er meget ligestillet, så er det jo i høj grad også politik og politikere, der på en eller anden måde får en definitionsmagt. Og i dag... Men der kan man, vil du så sige, at de offentlige stemmer i dag, hvis vi snakker om kønnene helt tilbage fra antikken, det er jo egentlig også, i hvert fald hvis man snakker 70% mandestemmer.
Altså, er det et problem, synes du, at der er stadigvæk er forskel, eller der er en ubalance, eller hvad tænker du om det? Ja, det mener jeg er et problem, og det er jo et problem, fordi det handler om, at de stemmer, vi skal lytte til, skal jo helst være repræsentativ i forhold til den sammensætning, vi har. Og kvinder er jo ikke en minoritet, men vi bliver ofte behandlet som en minoritet. Altså, at det gør ikke så meget, hvis vi ikke tager så meget plads. Altså, hvis det er omvendt, hvis der er en stor overvægt af kvindestemmer, så bliver det ofte kommenteret. Og man kan sige, i dag bliver det også ofte kommenteret, hvis man for eksempel har et fuldstændig 100% mandepanel. Særligt måske, hvis det er tematikker, som omhandler ting, der påvirker kvinder. Men selvfølgelig er det et problem, når de stemmer, vi hører ude i samfundet, dem vi tillægger værdi, og dem, der har magt, kun repræsenterer en del af vores samfund. Ja, fordi så kan vi jo miste lidt den her spejling. Vi kan jo miste lidt den der med, hvad er den der forskel? Altså helt fra det tokønnede til det etkønnede. Altså hvad er det for en stemme? Altså vi har jo adgang i dag til mørke og lyse stemmekvaliteter. Altså i begge køn. Det har vi jo dybest set. Det har vi jo alle sammen. Men når vi så er repræsenteret i dag med det her overtal af mørke mandlige stemmer, hvad kan vi så gøre nu? Altså, hvad skal der til for at få de her kvindestemmer ind på banen? Altså, hvad tænker du, skal vi opfordre? Hvad vil være det optimalt, og hvordan får vi dem ind? Jamen, det optimale er jo selvfølgelig, at vi har en balance i vores samfund. Ikke bare en balance mellem mænd- og kvindestemmer, men i det hele taget bare hele paletten af den mangfoldighed, vi har, at vi skal også have stemmer fra forskellige samfundslag. Vi skal have fortællinger fra forskellige oplevelser, man har. Det kunne også være, at mange jo netop har en anden oplevelse, hvis man har en anden seksualitet end heteroseksualiteten, som jo er meget dominerende i vores samfund, fordi det bare helt enkelt er flest heteroseksuelle. Så det der med at have et samfund, som afspejler alle de nuancer, vi også har som befolkning. Præcis. Men det optimale er jo så også, at hvis de stemmer kommer frem, og det er jo det, vi ved i dag, sådan ret tydeligt vist der er meget tydeligt forskningsbelæg for, at der er lidt forskellige konsekvenser i forhold til, hvilken stemme man har. Lige præcis. Og det betyder jo, at blandt andet kvindestemmer i den politiske debat ofte bliver skruet ned, eller at kvinderne selv trækker sig, fordi de bliver mødt med nogle helt andre konsekvenser ved at deltage i den offentlige debat, end mænd gør. Ja, det var lige præcis der, hvor jeg vil hen for at høre dig. Hvad er konsekvensen af den her forskel, og hvordan opfattes det så forskelligt? Men hvis det opfattes forskelligt, og du siger, at både kvinder trækker sig, man skal egentlig også selv tage ansvaret for at komme ind på banen. Altså, fordi vi ved jo stadigvæk godt, at mange kvinder, der har rigtig meget på hjertet og er dygtige, ofte trækker sig. Det kender jeg i hvert fald til i mit virke, hvor jeg nogle gange tænker, hvorfor tager du ikke ordet, og hvad er det, der koster så meget, og hvad koster alle de der søvnløse nætter? Og det er jo den her utrolig gamle bias af, at hvis det ikke er klogt nok, ikke er velforberedt nok, tænk, hvis jeg går over tiden. Altså alle de her sådan ting, hvor man gerne vil hjælpe, servicere og gøre ved, som jo også ofte hører til. Kvinder, de trækker sig jo tit i forhold til, at der er 10 minutter tilbage, men de havde måske en halv time, der skulle præsenteres. Jamen, så korter de alt af og sørger for, at alle kan gå til frokost alligevel. Og grund til det er sådan, er jo formentlig også, at de kvinder, som trækker sig ud over, hvis vi nu måske lige parkerer den politiske del, fordi den politiske del, der er jo meget, meget hård hadtale, trusler, diskrimination. Det er ikke så underligt. Altså man skal virkelig have hård hud for ikke at trække sig fra den offentlige debat i den del. Men hvis vi nu bare ser på det du også taler om, i sådan det almindelige arbejdsliv, eller i det almindelige hverdag, jamen så er det jo fordi, at mange kvinder har haft den oplevelse, at de er blevet lukket ned, eller de er blevet talt henover, eller de er blevet mansplainet, kunne det også være, altså at der har været mænd, der er kommet og forklaret dem ting, de udmærket godt vidste, eller i forvejen måske selv var eksperter i. Altså så det der med at blive talt ned til, ignoreret, talt henover, eller bare blevet irettesat, lukket ned for. Hvis man har mange af den slags oplevelser, så er det klart, at så begynder man jo enten at overpræstere. Altså virkelig være sikker på, nu går jeg ind, og så laver jeg
noget, som ingen kan feje mig af bordet. Og det, den overpræstation, den tror jeg, der er mange kvinder, der i hvert fald ambitiøse kvinder, som har med sig, som godt ved sådan, okay, hvis jeg skal have en plads her, så skal jeg virkelig... så skal der ikke være nogen, der har noget at sætte en finger på, eller også skal jeg netop være så hård, at det er lige meget, om der er nogen, der prøver at pille mig ned. Og det er jo den dynamik, man får, hvis man ikke skaber plads. Og det tænker jeg er noget, som mænd ikke på samme måde oplever, og så alligevel måske også har lidt erfaring med. Fordi der er også mange mænd, der fra en ret tidlig alder oplever et rimelig hårdt hierarki i maskuliniteten. Og derfor så starter de jo også i en tidlig alder med at lære at navigere i noget af det her hierarki. Altså, hvordan får man status, hvordan får man magt, hvordan bliver man lyttet til, og hvilken plads i hierarkiet har man ligesom. Så der er jo noget med den måde, vi bliver socialiseret på, som jo også afspejler i, hvem er det, vi lytter til, hvem er det, der har taletid, hvad er det, vi tillægger værdi i vores samfund. Ja, men undersøgelser viser jo ofte, at mange mænd går oftere på scenen, eller tager ordet med, lad os sige, 2-3 punkter, som det egentlig er hjemme i, og resten bliver improviseret på stedet, og der er en form for selvfølgelighed omkring det at tage tiden. Undersøgelser viser ofte, at mange kvinder kunne aldrig finde på hverken at søge et job eller gå på scenen, uden alle 8 punkter er gennemarbejdet. På grund af eventuelt mange kommentarer, det kan være om tøj, man har på scenen, eller hold da op, hvor hun snakkede meget, eller wow, en skærebrænderstemme, vi kan simpelthen ikke, hun lyder ligesom min svigermor. Altså, der bliver tilskrevet mange flere øgenavn og kommentarer generelt. Ja. Ja, fordi det er jo ikke nødvendigvis en god ting i sådan samfundets øjne, eller den sådan sociale sanktion, kvinder møder, hvis kvinder prøver at opføre sig som mænd. Det bliver de jo også sanktioneret for. Altså selvom at det er det, vi sådan helt subtilt hele tiden for at vide, har mest værdi, så er det sådan, hvis man begynder at opføre sig som en mand, som kvinde, altså tager en masse plads, eller sådan, så bliver man jo også sanktioneret. Fordi så bliver man netop en der er for meget. Ja, eller en uautentisk udgave af, jamen altså igen, vi skal jo ikke have de der dybe stemmer for at blive hørt. Nej. Du sagde lige før noget omkring mansplaining. Der er måske mange, der ikke lige ved. Kan du forklare begrebet? Ja. Først og fremmest så er det vigtigt at sige, at mansplaining kræver ikke, at man er en mand for at gøre det. Kvinder kan også godt mansplaine, og så er der selvfølgelig nogen, som vil lidt sjovt sige det og lave det om til womansplaining, men altså sådan selve begrebet er jo mansplaining. Og begrebet kommer fra, og nu kan jeg ikke huske præcis, hvad det er, hun hedder, men det kommer egentlig fra en forsker, som havde forsket i et eller andet meget specifikt emne, og havde skrevet en bog om det, og så oplever hun, at der simpelthen kommer en anden, som forklarer hende, hvad hendes egen bog handler om. Fordi han selvfølgelig ikke har fattet, at hun er forfatteren til bogen. Og hun indgår ligesom i den her diskussion, men er selvfølgelig også lidt overrasket over, at der kommer en person og forklarer hende, hvad hendes bog betyder, og hendes forskning handler om. Som den her mand åbenbart mener, hun helt har misforstået, fordi han ikke er klar over, at det er hende, der er forfatteren. Og det synes jeg, man skal slå op, for jeg kan ikke huske alle detaljer, men det er der, det begreb stammer fra. Så begrebet handler jo egentlig om, at det er en mand, som forsøger at forklare ting, som den her person, han står overfor, udmærket godt ved. Ej, må grine. Og det oplever vi jo på alle mulige måder, og det er også derfor, at det er vigtigt at sige, at det her, det handler jo selvfølgelig både om køn og magt, men man kan sagtens være en kvinde, der mansplainer noget. Jeg kunne for eksempel være kommet ind i det her rum og begynde at kloge mig på, hvordan man laver lyd eller et eller andet, eller forklare noget til dig, Oliver, som sidder ved siden af mig. Men, og det vil jo være sådan en typisk mansplaining, altså sådan en, jeg kender godt den der knap. Altså sådan, og problemet er jo, at når mansplaining foregår, så kan det være ret svært at sige fra overfor, fordi vi jo ofte er opdraget til som kvinder at være søde, høflige, glatte ud,
sørge for, at der er en god stemning, sørge for, at dem omkring os har det godt. Det er noget, vi er meget øvet i, og det er sådan set ikke en dårlig ting. Det er noget, som mange mænd og små drenge måske også ville have haft rigtig godt at have med sig. Ja, verden ville da blive et bedre sted. Kan man ikke næsten påstå det med omsorg? Jo. Det er jo ikke nødvendigvis at sige, gud, det er feminine dyder. Det er menneskelige. Det har ret stor værdi. Altså det har vil jeg sige. Ja, og det er jo noget, som vi i hvert fald godt kunne bytte lidt og skiftes lidt omkring. Ja. Men det er jo derfor, at mansplaining også kan foregå. Det er jo, og jeg har selvom at jeg egentlig tænker, at jeg har en meget stærk stemme på mange områder, så kan jeg også nogle gange let it slide, når der er nogen, der mansplainer mig, simpelthen bare fordi jeg gider ikke at tage alle kampe på alle tidspunkter. Men jeg kan også nogle gange være fræk og lave lidt sjov. Altså at lave lidt grin med det. Fordi det er jo ret interessant, når man står i en situation. Og det gør man altså ret ofte, ikke bare som kvinde, men hvis man er en kvinde, der arbejder rigtig meget med køn, krop og seksualitet, så oplever man det også. Altså man kan jo sige, jeg tør godt at stå ved, at jeg er ekspert, og jeg ved rigtig meget om det her område. Fordi jeg har arbejdet med alle facetter af det gennem så mange år. Ja. Jeg har virkelig meget på erfaringsbagsmækken, plus at jeg har haft en særinteresse i det, så jeg har også virkelig specialiseret mig, at det har fyldt stort set hele mit liv. Jeg følger med i diskussioner om køn, krop og seksualitet. Se, hvad er det nu for noget ny viden, der er? Hvad for noget ny udvikling er der? Hvad sker der på forskning? Hvordan taler helt almindelige mennesker om det her? Hvad er det, der foregår? Hvad er det, der sker? Men det gør også samtidig, at det er jo et område, som betyder noget for alle, og som alle har en relation til. Derfor er der også rigtig mange, der tænker, at alle ved noget om det. Og det gør de jo selvfølgelig også qua deres egen erfaring, men alle er selvfølgelig ikke eksperter på køn, krop og seksualitet. Nej, men selvom du er ekspert, og jeg er ekspert på mit område, og du er på dit område, så synes jeg, det er ret fedt, at du siger det der med, altså vi er også nødt til at have noget humor med ind over det her. Altså det vidner også om et overskud. Altså, og også omkring en fejlbarlighed. Altså, når der er så meget udvikling til stede, og man kan det, som du kan bruge stemmen så sikkert, så er der i hvert fald også plads til at netop at kunne forklare lige nu bare lytterne, mig og Oliver, omkring hvad mansplaining er. Jeg er da virkelig glad for at få den forklaring. Men Lene, jeg kunne godt tænke mig at høre dig. Vil du kalde dig selv feminist? Fordi jeg havde jo så glæden af at have Birgitte Bådegaard, som var gæst i sidste podcast, som ikke vil kalde sig selv feminist. Og hvad tænker du om det? Jamen, umiddelbart så tænker jeg, at folk skal kalde sig lige præcis, hvad de har lyst til. Altså, der er jeg jo helt liberal. Jeg tænker ikke, at der er noget, man skal gøre på den front. Men jeg vil virkelig synes for mig selv, at det ville være mærkeligt ikke at sige, at jeg var feminist. Fordi den måde, som jeg tænker, at feminismen i dag handler om, er jo for det første, at det ikke bare er enkeltsager. Man taler jo meget om det her med, at der findes jo ikke feminisme. Der findes feminismer. Og det vil sige, hvis der er nogen, der siger, jeg er feminist, eller jeg er ikke feminist, så vil jeg altid være nysgerrig på, hvilken altså af feminismerne er det, at du ikke er, eller hvad for nogen er du? Fordi de fleste mennesker kan jo godt ikke genkende til, at vi har alle sammen rettigheder som mennesker. Kan du forklare det lidt mere omkring at være feminist og feminisme? Eller hvad, kan du uddybe, sætte flere ord på? Ja, for mig, jeg vil nok være, hvis vi skal være rigtig frække, femte bølge feminist. Ja. Selvom at den er jo ikke rigtig i gang endnu. Den er ikke men man taler jo om, at feminismerne er jo i de her forskellige bølger. Det vil sige, der findes flere former for feminisme, og det handler egentlig rigtig meget om, hvilket blik man har på forskellige ting, hvilke sager man synes, der er vigtige. Det, der er fælles for alle feminismerne, er, at man går ind for det, der ligesom er ligeværd og ligestilling. Ligeværd og ligestilling er jo lidt forskelligt, fordi det går lidt ud fra, om vi alle sammen er lige fra starten af, eller om vi alle sammen er forskellige fra starten af, men har lige værd, og derfor måske skal behandles forskelligt. Altså sådan hele mangfoldighedsagendaen. Og
For førstebølgefeminismen, og især andenbølgefeminismen, jo, som virkelig var stemmeret og kvinders stemme, der har jo været alle mulige former igennem tiden. Der er queer-feminister, der er fjerdebølgefeminister, som jo nogle gange er clashet med de lidt ældre feminister, fordi at de havde lyst til netop at tage mandetøj på og klippe håret kort og lave nogle statements omkring det, og ville være sig selv på deres egen måde, ville være kvinder på deres egen måde. Og det i virkeligheden har de mere til fælles med fjerdebølgefeministerne, end de tror, fordi fjerdebølgefeministerne vil også være kvinder på deres egen måde. De vil bare gerne have lov til at blive til seriøst og være nøgne samtidig, eller altså alle de her forskellige ting. Og hver sin tid har hver sin feministiske form, men det vi er enige om, det er forhåbentlig, at vi har et ligeværd, at uanset om vi er kvinder, mænd, minoriteter, på alle mulige former, som ikke kun handler om køn, men også handler om livsomstændigheder og andre sådan identitetsmarkører, så er vi lige meget værd, og vi skal selvfølgelig have lige rettigheder, og vi står også over for forskellige problemstillinger og udfordringer. Kunne man så forestille sig, at når du begynder at snakke, at du muligvis er femte bølges feminisme, at de produkter, altså sammenfatningen af produkterne, eller hver bølge af feminisme skaber noget endnu bedre, eller kontrasterne bliver smallere eller værre og værre, at kontrasterne til sidst bliver mere naturlige? Jeg synes, grund til, at jeg siger det her med femte bølge feminist, det er bare for os for at være lidt irriterende, ikke? Eller sådan, så er der ikke nogen, der tænker sådan, nå, men er hun anden bølge eller fjerde? Sådan. Så har jeg lige stillet mig lidt uden for noget, der ikke rigtig er i gang endnu. Men det er for at anerkende, at alle bølgerne har haft værdi. Alle bølgerne har været med til at lave stor forandring. Og i virkeligheden diskussionen om, hvorfor det hedder feminisme og ikke universalisme, eller lige meget værd, eller om hvilken slags feminist man er, eller om man er en rigtig feminist, eller ikke en rigtig feminist, eller man slet ikke er feminist. Det synes jeg er et ærgerligt sted at lande diskussionerne, så derfor er det ikke så vigtigt for mig. Nej. Jeg tænkte, vi skal tale om forandringer, vi skal tale om ligeværd, vi skal tale om rettigheder, og det er det, der altid har været vigtigt for mig. Og så kan man sige, femtebølgefeminist er også lidt sjovt at sige på den måde, at man kan også anerkende, at der er måske nogle ting, som jeg ikke kan se lige nu, som ligger ude i fremtiden, som også er vigtige. Så derfor så vil jeg langt hellere se fremad og se mod forandringen. Der er jo sket nogle fantastiske ting de seneste år. Og det kræver nogle meget modige stemmer i forhold til de her forskellige mange bølger, eller hvad vi skal sige omkring. Det kræver jo, at hver bølge har haft nogle markante stemmer. Og også stemmer, der har turde tage den tete og bringe den videre. Og du sidder jo også nu i en ung alder og har en stærk stemme. Er det noget, som er let at have en stemme i det offentlige rum? Er det let at have, også at bruge den? Ja, jeg tror, jeg har haft det lettere end andre, fordi jeg på mange måder har haft ekspertrollen. Og det er ikke, fordi jeg så ikke har oplevet sanktioneringer på alle mulige måder. Også folk, der skriver grimme ting om mig, eller prøver at pille mig ned, eller prøver at angribe mig. Jeg prøver at lade være med at læse kommentarspor, så heldigvis er der mange ting, jeg ikke ved, hvad folk egentlig synes om mig. Der er også nogle ting, jeg ved, fordi det blev sendt direkte i min daværende chefs indbakke om, at jeg havde for stor en mund, og jeg havde rød læbestift på, og jeg lignede luder, og alt sådan noget. Og det vil sige, det er jo ligesom bagsiden af medaljen for at have en stemme, men jeg har heldigvis været forskånet for mange ting, som jeg kan se nogle af dem, mine kollegaer, som ikke har været forskånet for, altså oplevet trusler eller mere sådan systematisk chikane og sådan. Det har jeg trods alt været forskånet for, og det tror jeg måske også er, fordi at jeg på en eller anden måde har haft ekspertskjoldet på, at jeg har ikke at meget af det offentlige, jeg har lavet, eller meget af det indspark, jeg har haft i den offentlige debat, der har jo enten været sådan en ekspertstemme, en organisationsstemme, og ikke Lene, men du som har jo privatperson. Jamen, som Lene eller privatperson eller faglig person, du har jo let ved at tage ordet. Altså, hvor kommer det fra? Du har lettere, altså, det talte vi også lige før, vi gik op, det her med, jamen, for dig er det ikke så nervepirrende at sidde bag en skærm nu, eller en mikrofon, eller tage ordet i det offentlige rum. Ja. Hvor har du det fra? Hvis jeg skal lave sådan en hurtig psykoanalyse på mig selv, så
så handler det nok mest af alt om, at jeg har ikke kunnet andet. Nej. Det her, det er det, jeg kan. Jeg kan huske, hvis jeg skal fortælle noget meget privat selvfølgelig, så det gør jeg ikke så tit, men jeg kan huske, at jeg skrev i en meget tidlig alder, der kunne jeg godt lide at skrive digte og sådan. Og jeg har et lille digt, som jeg har gemt, hvor jeg skrev noget i retningen af, at jeg drømmer om at være en sød pige med et stille smil, men mit smil er stort og larmende. Fantastisk. Og det er måske meget sigende. Det her med at egentlig have et ønske om at passe ind, det tror jeg, der er mange, der har, især unge mennesker. Og det her, jeg har skrevet det her, det har været rigtig ung. Altså, jeg har været lige i sådan starten af puberteten, da jeg skriver det her. Fedt. Og have den der meget tidlige erkendelse af, at jeg var ikke så god til at passe ind. Og jeg fyldte meget, og jeg larmede meget, og jeg, altså ikke fordi, jeg var jo selvfølgelig konditioneret af at være en ung kvinde og en pige. Det vil sige, at jeg var rigtig god selvfølgelig til at sidde stille og sidde pænt og tie stille i skolen og alt det der. Men sådan i alt det sociale, i alle de andre arenaer, jeg var i, der kunne jeg ikke lade være. Og selv nogle gange, når jeg prøvede at passe ind og ikke stikke ud, jeg kunne simpelthen ikke finde ud af det. Nej. Jeg kunne ikke finde ud af det. Så derfor så tror jeg har haft en meget tidlig erkendelse af, at jeg kan simpelthen ikke bekymre mig omkring, hvad andre tænker, eller hvad andre synes om mig, eller andres reaktioner på mig. Hvor sundt. Fordi selv hvis jeg forsøger, så går det galt. Jamen det er jo i virkeligheden den naturlige, hvis vi snakker tilbage til den urkraft, du startede med at fortælle om helt tilbage i antikken. Vi er jo født med den her ubegrænsede stemme. Mm. Så du er jo egentlig sluppet godt, fordi der er jo mange ting, der peger på, hvis man også går tilbage i antikken og egentlig går ind, at mange unge piger mister stemmen i det, man går ind i skolesystemet, og kvinder skal tage den tilbage igen. Ja. Og der er en meget, meget interessant psykiater fra Aarhus Universitet, der faktisk har forsket lidt i det her, og har skrevet noget omkring lige præcis. Unge piger mister simpelthen deres stemmer, og får de her issues bagefter, eller hvad man kan sige, eller føler sig ikke trygge i det offentligt talte rum. Så du er jo en af de stærke stemmer lige nu inden for dit specielle område, og har egentlig ikke. Men hvad tænker du, hvis du skulle inspirere andre kvinder omkring dig, yngre kvinder og kvinder på din egen eller i min generation, hvad vil du råde kvinder til i forhold til at tage stemmen stærkere og tage den tilbage? Hvad skal man gøre? Jamen, man skal ture og fejle. Ja. Det er noget af det allervigtigste. Fordi hver gang du begår en fejl, så lærer du noget. Men du oplever også, at det at rejse sig op fra en fejl er ikke så svært, hvis du har begået 100 af dem. Og jeg tror, hvis du tager en rigtig stærk, mandlig iværksætter ind, så vil han også sige det samme. Så vil jeg sige, hvis du skal have succes i business, skal du lave en masse fejl. Ja. Og det, jeg tror egentlig, det er det, som min historie på mange måder bygger på. Det var, jeg kunne ikke lade være med at lave fejl, fordi selv når jeg prøvede at gøre det rigtigt, så stak jeg ud. Og jeg stak ud hele tiden. Og jeg fyldte bare meget. Og så kan man jo godt selvfølgelig forsøge at gøre sig mindre, men hvis man ikke engang i forsøget i at gøre sig mindre, bliver mindre, jamen, så oplever du bare alle de der fejl, og så oplever du hele tiden at rejse dig op efter dem, og så finder du ud af, okay, det kan man godt, og det er ikke så slemt. Det er også sådan, jeg har også i dag meget det der med, hvis jeg ser på unge kvinder, som jo selvfølgelig er ekstremt påvirket af nogle meget, meget stærke kropsidealer, eller perfekthedskultur. Der prøver jeg også nogle gange sådan, også bare mine veninder og sådan noget, det der med, prøv at bare poste et rigtig grimt billede. Ikke sådan et, nu er jeg bare mig selv uden makeup, men bare sådan, post et billede, du virkelig ikke kan lide. Prøv det. Ja. Ikke sådan et... Men simpelthen for at komme ud af forfængeligheden, eller hvad man kan sige, at det her med, at vi har mange ansigter, mange stemmer. Mange, altså det der med, at vi oplever måske et eller andet, altså det her med, at der også nogle gange kan være noget, man virkelig, og det er ikke fordi, det skal man ikke gøre, man skal altid passe på sig selv også, men det er godt at prøve at lave fejl på den måde også. Ja, altså netop bare et eller andet virkelig grimt billede af dig selv, som du selv synes er rigtig grimt og ufletteret, hvor du føler, at du bliver helt afsløret. Bare put det op. Og så er det simpelthen også for at steppe ud af den her præstationskultur
Ja, altså det kan vi jo ikke rigtigt. Det er rigtig svært at steppe ud af det. Det er lidt ligesom at sige, jamen nu, jeg kan ikke lide samfundet, så jeg melder mig ud af det. Det kan man jo ikke. Mm-hmm. Så det er heller ikke for at gøre det sådan quick fix-agtigt. Men jeg tror nogle gange, det her med at turde begå fejl, eller selv turde. Altså jeg har da også prøvet for eksempel, at der har været billeder af mig i medierne, eller sådan, hvor jeg ligner et eller andet, der er løgn. Og så har jeg det altid sådan, i stedet for først at tænke sådan, ej, hvordan kigger andre på mig? Så tænker jeg sådan, ej, hvor er det fedt. Ja. Nu lærer jeg noget af det her. Prøv lige at se, hvor dybt tåbelig jeg ser ud. Man kan se, hvor akavet jeg har det lige der. Eller, ej, sikke en vinkel, de har valgt. Tænk, at de tænkte, det var det bedste billede af mig. Eller, altså det der med at prøve at smide det af sig selv, og egentlig tænke. Og det er ikke nemt, men det er noget, man kan blive ved med at gøre. Især i forhold til kropskultur, der er det jo meget, der har jo også været mange bølger, ikke? Ja. Der har været også den der bølge, der bare sådan, elsk dig selv. Ja, det er da nemt nok at sige, at man skal elske sig selv, hvis du konstant får at vide, at du er forkert, for grim, for larmende, for et eller andet. Altså, og det er jo bare det her med, at vi kan ikke vinde som kvinder. Ikke som det er nu. Nej. Så går vi bare på det her, jeg vil kalde den sytrådstynde balancegang, hvor du må simpelthen ikke være for pæn og for kedelig og for sød, og sådan, men du skal i hvert fald heller ikke være for meget, og du skal helst ikke gå med makeup. Du skal være gudsmuk uden med makeup, men altså, du skal også lige tage lidt makeup på, fordi hallo, nu du har pose under øjnene. Man skal også kunne se øjnene, og man skal der er så mange. Men mener du så med egentlig, at rådet det omkring at lære og fejle lidt mere åbenlyst, sådan at man kan blive mere og mere modig med den stemme, man nu har, så man også selv kan tage ansvar for at sige det, der rent faktisk sker inde i dig, i alle slags situationer. Ja. Lad være med at skjule dine fejl. Det er måske et bedre råd, fordi vi fejler jo alle sammen hele tiden. Så lad være med at dække over dem. Bare vis det frem. Vis hele fejlpaletten frem. Ja, men det er også lidt interessant, fordi nogle gange, der tænker jeg ofte, mange af de kvinder, også nogle mænd, jeg arbejder med, når vi så er inde og arbejde med, og det jeg kalder indre kritikerstemmer, som nogle gange dukker op i det, man skal præsentere store ting, eller vise, hvem man er, eller der er den klassiske angst, det er altid, nej, nu bliver jeg afsløret, at jeg ikke kan noget. Mm. Og jo dygtigere folk er, eller jo mere ambitiøse jeg oplever jeg tit, at de har den endnu stærkere. Nu lige om lidt kan alle folk se, at jeg faktisk ikke kan noget, og du står sammen med et eller andet totalt kæmpe eksperthoved, hvor man bliver dybt chokeret over, har du den hver gang? Ja. Ja, det kan jeg også godt genkende. Altså, jeg har også en ret hård indre kritiker. Den er ikke altid så hård på nødvendigvis mine præstationer, men altså det er den også, men jeg synes egentlig, at den hårde kritiker kan oftere være sådan netop med, som måske også igen er meget klassisk, den opdragelse, man får fra samfundet som en ung kvinde. Altså det der med, har jeg trådt nogen over tæerne? Har jeg ikke givet nok taletid til nogle andre, eller har jeg ikke... har jeg været for optaget af et eller andet, som handlede om mig selv? Eller, altså på den måde kan jeg godt, der har jeg en ret hård kritiker, altså det der med, har jeg egentlig taget vare på mine omgivelser, når jeg nu også fylder så meget? Og der kan man jo også gå ind og spørge igen, som, jamen skylder du egentlig nogen at spørge om det, i forhold til at, lad os sige, ordet er frit til at bryde ind? Ja. Altså, jeg forstår godt, hvad du siger. Der kan være hele den her inderkritiker, men det er jo i sidste ende angsten for at lave fejl, og faktisk være synlig med, at jeg er i gang med at lære noget. Jeg er i gang med noget, der er svært, men andre må faktisk godt se det. Ja. Og hvis vi kan opfordre, tænker jeg i hvert fald det her med, at der er flere, især yngre kvinder og ældre kvinder selvfølgelig også, der gerne må tage stemmen lidt mere og sige noget højt. Altså, der igen tilbage... Jeg oplever igen og igen ufattelig mange kvinder, der hele tiden tænker, jeg skal lige være lidt klogere, jeg tager lidt ekstra kursus, og så går jeg på og siger det her, eller kører den her debat. Men lige nu kan vi ikke lige bede Bent om det, eller en anden en, fordi jeg er ikke dygtig nok. Nej, og der tror jeg, det er klart der, hvor at jamen, kvinder i det hele taget bare stemmer, som generelt ikke får lov at komme frem. Det skal alle stoppe med. Fordi det er jo der, hvor man netop finder ud af, hvis man har den der meget hårde præstationskritiker, og jeg tror også, grunden til, at jeg ikke har så hård en præstationskritiker
inde i mig. Det er, fordi jeg jo netop så har larmet, taget ordet, gjort ting, fejlet, også været lidt dum, eller også sagt et eller andet, hvor jeg bare sådan, okay, det vidste jeg måske ikke selv nok om. Eller sådan. Altså, og så har jeg jo lavet alle de der fejl, og så finder jeg lige pludselig ud af, okay, jeg havde en præstation, der var på 60%, så var der måske andre udefra, der bare synes, det var 110. Og det er jo det der, man oplever. Det er meget normalt, at det bliver opfattet sådan, og især det der med, at netop hvis en kvinde er i sin fuld power, naturligt taler, som du gør lige nu, så vil mange opleve det. Hold da op, hun fyldte hele dagen. Altså, du var på fuldstændig som alle andre, og Bo og Peter. Men man vil specielt lægge mærke til dig. Wow, altså. Og sådan altså, så langt bagud er vi stadigvæk med kvinder og stemmer i det offentlige rum. Jeg tænker, jeg kunne godt tænke mig at spørge dig, hvordan synes du, kvinder fremstilles anderledes igennem forskellige kulturprodukter? Det synes jeg, der er virkelig mange eksempler på, at kvinder bliver fremstillet anderledes. Jeg synes, nogle af de eksempler, som jeg sådan lige kan komme på, når vi sidder her, er jo blandt andet, nu kan jeg huske Dina Amlund, som talte om forleden dag, det her med at ville fotograferes som en hvid mand. En hvid middelalderende mand. Hun sagde, at hun havde altid... hun er jo en tyk kvinde, og har jo arbejdet rigtig meget med tykaktivisme, og så hun oplevede, at når der er nogen, der gerne ville fotografere hende, så ville de gerne fotografere hende på en bestemt måde. Og hvor hun bare sådan, det gad hun ikke. Du skal fotografere mig som en hvid middelalderende mand. Det vil sige, du ved, skulderen til, herfra, skarpt blik ind i kameraet. Så selvfølgelig er der jo alle mulige fremstillinger af mænd. Vi ser på mænd og kvinder, og vi ser på dem forskellige, og det er forskellige. Altså, jeg synes jo, vi kan jo bare tage et blad og kigge på det, hvordan bliver mænd fotograferet, hvordan bliver kvinder fotograferet, hvad er reaktionen, hvis en mand bliver fotograferet ligesom en kvinde, for eksempel har høje hæle på, eller et eller andet, eller i en bestemt vinkel, jamen så kommer der, hver gang der er nogen, der bryder normerne, så kommer der jo en reaktion. Og i vores kulturprodukter, der ser vi jo bare ekstremt mange stereotyper, skjulte fortællinger, meget direkte forventninger til mænd og kvinder. Altså det er der alle steds nærværende i vores kulturprodukter. Ja. Jeg har jo tidligere jo også arbejdet rigtig meget med det her med seksualoplysning, og der prøver jeg at bruge sådan nogle meget konkrete eksempler, så man kan forstå, hvorfor at der ligesom er de her skjulte fortællinger. En ting er jo myten om mødommen. Myten om mødommen i kulturprodukter er ekstremt stærk. Og myten om mødommen er også noget, som heller ikke er afsluttet endnu. Altså det her med, at der findes ikke en jomfruhinde, som er som en Berlinmur, der skal gennembrydes første gang, man har penetrerende sex, og så bløder alle kvinder. Sådan. Efterhånden er der rigtig mange i sådan folkeoplysningens ånd, der har fået det her at vide, men der er stadigvæk lang vej igen. Jeg oplever dagligt, nærmest hvis jeg taler om myten om mødommen, at folk er sådan, gud, det vidste jeg ikke. Det vidste jeg ikke, hvordan kan det egentlig være. Det her, det har jeg selv fortalt mine egne børn. Og det er jo fordi, at det er en fortælling, der er så stærk. Den er også meget konkret, fordi hvis du nu gerne ville vise i en film, at det her var nogens første gang, at de havde penetrerende sex, jamen så viser du blodplettet lagen. Det er så visuelt. Du behøver ikke fortælle noget. Du behøver ikke at bruge replikker. Du behøver ikke at bruge andre fortællermekanismer, end bare at vise blodet på lagenet. Så forstår vi lige pludselig, det var første gang. Men det gentager jo myten om mødommen, fordi de fleste kvinder ikke bløder, fordi der er ikke noget, der skal gennembrydes. Og et andet eksempel er, jeg læste for ikke så lang tid siden, nogle år siden måske, en bog af Maren Uthaug, som jeg ellers holder ekstremt meget af. Hun skriver nogle fantastiske bøger, har en helt fantastisk humor også, når hun skriver. Hun skriver jo fiktion, men den bog, der faktisk handler om den her samerverden. Der er også et sted i bogen, hvor det ligesom skal markeres, at det er første gang, at der er en, der har penetrerende sex, og så bliver det beskrevet i bogen, som at hun hører ligesom sådan et altså, jeg ved ikke engang, hvad det er, hvordan den lyd, noget, der ligesom sprænger. Altså, og jeg kan ikke huske, hvad præcis ordet er i bogen, men det bliver beskrevet sådan, så du ligesom skal forstå, at det er hendes første gang, fordi at du hører den der, eller den lyd, så bliver beskrevet, ikke? At jomfruhinden sprænges. Og igen, det er jo et meget fint på en eller anden måde. Her der er det jo så et visuelt billede, der bliver lavet med ord, men det gentager en myte. Ja. Og det vil sige,
nu, det er et meget konkret eksempel, men forventninger til kvinder, og hvordan kvinder skal være, bliver gentaget i en uendelighed. Filmen Clueless har jeg lige genset for nylig i en anden sammenhæng. Ja. Der er for eksempel også hele tiden referencer til kalorier. Og hvor meget kvinder må spise, hvordan de må spise, hvordan de skal skære maden ud. Det vil sige, det bliver jo sådan en subtil fortælling om kropsidealer og vægt, som er der. Og det her det er jo en gammel film, men lurer mig, om man ikke også kan genfinde rigtig meget af det i de kulturprodukter, vi har i dag. Ej, den skal da lige gense igen, den her. Hvad gør man så ved den her fremstilling? Altså, hvad kan vi gøre? Vi talte også tidligere omkring det der med, at kvinder socialiseres til at tale også på en bestemt måde. Nu nævner du fotografiet, at mænd bliver fotograferet på en bestemt måde kvinder, og hvis man ser sådan på kroppe generelt, når man præsenterer og igen taler, så er kvinder som regel meget mere fleksibel kropssprog på en scene. Mænd står meget steady, altså bevæger sig mindre, og kvinder har det her med, at der er decideret fleksibel kropssprog. Det synes jeg også, man kan se på mange fotoopstillinger. Ja. Og hvordan planter det sig over i måden, vi egentlig er opdraget eller socialiseret til at tale også på en bestemt måde? Og er det dårligt? Altså for eksempel, når vi to snakker nu, eller før vi gik op, så nikker vi jo meget og har den her minimal respons. Ja, og sådan øjenkontakt og sådan, altså det planter sig jo hele vejen ud, men er det nødvendigvis dårligt? Eller? Nej, det er ikke dårligt, men det er rigtigt, at der er nogle kønnede konjunktioner. Altså det er sådan, at vi forstår jo både, hvordan vi placerer vores krop, hvordan vi bruger vores stemme, hvordan vi interagerer med hinanden. Det har jo både kønnede konjunktioner, altså vi siger, at den her måde, den er feminin, det er det, vi genkender som det feminine, eller den her måde er maskulin. Og den måde, der er maskulin, er jo faktisk ofte den, som man nogle gange også ville kunne kalde herskerteknikker, og så lyder det jo meget negativt. Herskerteknikker er jo ikke nødvendigvis altid negativt. Det er det, hvis det bliver brugt som en teknik til at få magt over andre. Altså for eksempel sådan noget som manspreading, som jo er, når man spreder sine ben meget, når man sidder ned, eller fylder rigtig meget med sin krop. Ja. Det er jo negativt, hvis man eksempelvis sidder i offentlig transport og skal give plads til alle, så er det rigtig praktisk, hvis der er mange kvinder til stede, fordi kvinder er vant til ikke at fylde så meget. De er vant til at krydse benene, de er vant til at give plads, og det vil sige, det er jo rigtig smart i den kontekst, men i en anden kontekst, der er det jo ikke så smart, hvis man står på en scene, at man prøver at forsvinde samtidig. Nej, det er jo det. Og derfor så er det jo ikke udelukkende hverken negativt at have de kvindelige konnoterede værdier og måder at være på i verden, men vi skal bare, begge køn skal have lov til at bruge dem, begge køn skal have lov til at fylde, begge køn skal være gode til at give plads til andre, også i de situationer, hvor det er det, man skal, eller hvor det er det, der er praktisk. Og det er jo der, hvor at hvis vi kunne være meget mere fleksible i vores opfattelser af, hvad man kan som mand og kvinde, og hvad der er tilladt, og der ikke er så mange sociale sanktioner, hvis man nu... Altså, der er jo lige så mange sociale sanktioner på mænd. Det er jo ikke, fordi mænd er mindre hensynstagende, eller sådan. Men hvis mænd sidder og krydser benene, så vil de få en meget tidlig alder for at vide sådan, hvorfor gør du det? Altså, og det vil ofte hænge meget sammen med homofobi jo. Altså, som også vil være sådan, at homofobi og misogyni hænger jo så stærkt sammen. Det vil sige, at alt det der med, at vi værdsætter det feminine meget lavt, det er også det, der taler over i homofobien, ikke? Lad være med at sidde som en bøsse. Altså, det er det, som mænd, jeg også taler med unge mænd, jo i en ret tidlig alder for at vide. Så det vil sige, de bliver jo socialiseret til at tage plads, ikke fordi de alle sammen bare er ekstroverte raketter, der har lyst til at komme ud i verden. Det er faktisk, fordi de bliver rimelig hårdt sanktioneret, hvis de begynder at gøre nogle af de ting, som er sådan feminin konnoteret. Jeg kunne godt tænke mig at spørge dig omkring igen, hvilken betydning tror du så, at kvinders køn og seksualitet har for kvindestemmens historiske plads? Nu siger du jo seksualitet også, og det har faktisk også en sammenhæng, fordi kvinder er siden tidernes morgen blevet bedt om at pakke deres seksualitet væk. Og det kan jeg jo tale lang tid om som seksolog i alle de forskellige afskygninger, det her handler om. Sådan, bare den helt korte er jo, at kvinder har skulle pakke deres seksualitet helt væk. Og det er noget af det, som jeg egentlig tænker er den største
forskel, der er kommet de sidste 10 år, det vil sige ikke så lang tid tilbage, det er, at kvindens seksualitet i højere og højere grad er blevet frisat. Altså det er sværere og sværere for de myter om, at kvinder ikke har lyst til sex, lever. Og nu siger jeg sværere og sværere, fordi selvfølgelig lever de stadigvæk. Altså sådan, de fleste, hvis du spørger om kvinder har mindre lyst til sex end mænd, så vil det stadig være en ret stærk forestilling, og der vil formentlig også gennemsnitligt være forskellige præferencer. Så kan man jo selvfølgelig så diskutere, om det handler om hormoner, eller om det handler om den måde, vi også siden tidernes morgen er blevet socialiseret. Jeg tror altid, det er vigtigt, når man taler om køn, at forstå det her med, at selvfølgelig er der forskel på mænd og kvinder, men der er bare også kæmpe forskelle inden for kønskategorierne. Altså, der er kæmpe store forskelle, og nogle gange er de forskelle, der er inden for den enkelte kønskategori, større, end der er mellem mænd og kvinder. Altså, så det er ikke, fordi jeg siger, at mænd og kvinder er ens. Der er forskel, også fordi vi opdrager forskellige, men vi har også biologiske forskelle. Ja. Men der er bare så mange. Altså, vi bliver nødt til at lade være med at se køn så endimensionelt. Og det er jo tit det, jeg også har ligesom skulle diskutere, fordi så er det sådan noget, men så er du bare en, der siger, biologien ikke betyder noget. Det har jeg aldrig nogensinde sagt, men jeg siger, som er min faglighed som seksolog også, at køn og seksualitet er for det første både noget, vi er og noget, vi gør. Det er noget, som kan forandre sig gennem livet. Altså, det er nogle plastiske størrelser, som ikke ser ud på én måde. Det kan godt være, at der er nogle dele af ens køn eller seksualitet, som er meget fast. Det kunne for eksempel være, at man hele sit liv oplever at være heteroseksuel. Det er der sådan set ikke noget odiøst i, eller noget mærkeligt i. Men det kan jo være ens lyst, eller ens begærsretning, eller ens det alligevel på en eller anden måde forandrer sig gennem livsfaserne. Det samme med ens køn, det kan godt være, at man altid er det, man vil kalde cis-kønnet, altså som jo nogen tænker lige pludselig, at skældsord, det er det altså ikke. Det betyder i virkeligheden bare, at du den kønsidentitet, du har, den stemmer overens med din krop, og at det egentlig er sådan rimelig vedholdende gennem livet. Men det kan jo for eksempel godt være, at dit kønsudtryk, eller de forventninger til køn, der måske også ændrer sig i samfundet, er forskellige i dine livsfaser. Det kunne godt være, at du måske har et utroligt maskulint udtryk som barn, hvor du er mere fri, og så kan det være, at du bliver mere feminin i dit kønsudtryk som teenager. Så kan det være, når du bliver ældre igen, der er du bare sådan, nu gider jeg egentlig ikke at leve op til nogle af de der forventninger. Eller omvendt, at du springer ud, og nu tænker jeg rigtig meget på en særlig person. Ikke? Men Helle Thorning-Schmidt, synes jeg, er sådan et godt eksempel på at være en, der sådan springer ud i hele sin femininitet, som jo virkelig har lagt låg på og været, for at blive taget seriøst og været statsminister. Sådan. Det, der er så imponerende ved Helle, det er, at jeg synes egentlig ikke, det var så overraskende, at hun havde alt det der inde i sig. Sådan har jeg det også. Det er ikke overraskende. Nej, det er ikke overraskende. Nej. Det giver faktisk virkelig god mening. Ja. Det, der er overraskende, er faktisk, hvor godt, og det måske også taler lidt ind i min egen historie, som jeg jo har valgt at dele i dag, men det her med, jeg har ikke været god til, jeg kan ikke kontrollere mig selv så meget, at jeg passer rigtig godt ind og ikke stikker ud. Nej. Men det har hun jo kunnet, så på en eller anden måde, så kan jeg kigge på hende og bare være ekstremt imponeret over det niveau af kontrol, hun har kunnet udvise. Lægge så meget låg på de dele af sig. Men vil du ikke også sige med det, du siger nu her, at vi har et kæmpe stort barometer, et register inde i os som mennesker i køn igennem forskellige faser af livet. Der kan være en feminin fase, der kan være en maskulin fase, alt efter opvækst, pres, ikke pres, inspiration af andre mennesker. Og Helle Thorning er et virkelig godt eksempel, fordi hun jo netop også, hvis vi taler også hendes helt konkrete stemme, vitterligt blev disset rigtig meget. Altså hun blev simpelthen ignoreret af Lars Løkke og Anders Rold, hvem det nu var, fordi de syntes, hun var forfærdelig skinger at høre på. Og hun blev kritiseret altid for sin alle. Og hun fik også stemmetræning og blev også kritiseret for det, at det var racistisk. Men hun tog jo ansvar for, at den stemme, som hun jo havde, som blev trættere og trættere og også mere og mere skinger,
hun begyndte jo også at arbejde med at få en sund stemme, for lige at tage den del. Hun har jo langsomt sådan taget ansvar for enormt mange områder, og nu her viser hun en helt anden palette, som også er forgangskvinde. Tror du ikke, vi alle sammen har det i os? Jo, altså jeg tror, at vi har alle mulige potentialer i os, og det er jo også det, vores køn er jo en vekselvirkning mellem biologi, kultur og psykologi. Og det betyder ikke, at nu er jeg ikke ude i sådan noget yin-yang, vi har alle sammen feminine og maskuline værdier i det, fordi noget af det kunne vi jo også bare lade være med at sætte køn på, hvor det er samfundet, der er kønnet det. Jamen det mener jeg også, hvis vi tog kønnet ud, altså ordet køn. Ja, men præcis, fordi der har vi har alle mulige potentialer inde i os, og vi har også netop alt det her, som handler om, at det ændrer sig gennem livet, gennem livsfaserne. Og så er der jo den sidste del, som jeg også tænker, der er vigtig, er, at vi har bare ikke en spillebane, hvor det er muligt lige nu. Det er vel det, der i virkeligheden er problemet. At nogle af de uligheder, der findes, de kommer jo af, at vi har ikke en spillebane, fordi vi enten diskuterer, hvorvidt der er forskel, eller om vi er ens, eller hvad der har værdi. Altså, vi er jo i virkeligheden stadig i gang med en lang forhandling om, hvad der har mest værdi. Ja, så derfor tænker jeg også, hvad vil du råde? Altså, hvad ser du som en løsning? Hvor er du henne? Hvad vil du sige for at få den her spillebane? Hvad skal vi gøre? Jamen altså, jeg kunne hurtigt trække det politiske kort, som jo egentlig handler om, at vi skal selvfølgelig sørge for, at alle har lige rettigheder. Det har vi jo i høj grad i et land som Danmark, men vi har ikke altid lige adgang til de rettigheder. Så det der med også at tænke på, at ligeværd handler om, at vi også er forskellige, har forskellige livssituationer, måske også skal have nogle forskellige hjælpemidler til adgang til forskellige ting. Det kunne for eksempel være det der med, når man er socialt udsat, det forstår vi jo godt, at så skal man have nogle andre hjælpemidler, end hvis man har masser af ressourcer omkring sig. Men det politiske er også lidt kedeligt på nogle punkter, fordi det er ofte det, der går langsomt. Det, der går hurtigt, eller som kan gå hurtigt, det er jo de der store kulturforandringer. Hvis jeg skal give et eksempel, er jo samtykkelovgivningen. Altså, det er jo en kæmpe kulturforandring. Og det er det, fordi den ændrer på noget meget grundlæggende i forhold til, hvad vi opfatter som voldtægt. Det betyder i virkeligheden bare, at vi anerkender, at det var voldtægt før, og altid har været voldtægt, og derfor skal dømmes som voldtægt. Men den opfattelse, den er jo både gået langsomt og hurtigt, fordi i 1969, der var der kun 13% af adspurgt i befolkningsundersøgelsen i Danmark, som anså det som en voldtægt, hvis man var gået med en gerningsperson hjem, at han havde slået en og revet trusserne af en, og ligesom tvunget et samleje igennem. Det var kun 13%, der anså som voldtægt i 1969. I 2013 var der 95%, der anså det her. Det er jo sådan en stor befolkningsundersøgelse, offerundersøgelsen, der bliver lavet hvert år, som blandt andet også tager højde for, eller spørger ind til folks holdninger, altså både hvad for noget kriminalitet, der foregår, men også holdninger til blandt andet voldtægt. Og det er et eksempel, jeg har brugt mange gange, men det er fra 69 til 2013. Der er ikke sket nogen ændringer af lovgivningen, men der er sket en ret stor kulturforandring. Men så fra 2013, det er jo før vores første MeToo-bølge her i Danmark, som var i 17 og sådan, der er jo sket endnu mere. Fordi lige pludselig så er det jo ikke bare at forstå det her med, at man godt kan blive voldtaget, selvom man ikke skriger nej, eller der er fysisk vold, at vi faktisk fandt ud af, også via de oplevelser og offerundersøgelser, der er lavet, at de fleste voldtægter jo foregik af mennesker, man kendte i forvejen. Det var ikke en fremmed mand, der hoppede ud af en busk. Der var mange flere nuancer i det her. Ja. Og så lige pludselig var der en kulturforandring, der gik enormt hurtigt. Så nu har jeg givet dig et ekstremt langt svar. Men det er fint. Det er meget tusind tak. Det er mega vigtigt. Det er så præsent og meget, meget vigtig sag. Jeg synes også, det her i det hele taget også at have en stemme i forhold til at kunne sætte grænser og overholde. Altså, hvis vi tænker på, hvor mange glemte stemmer, og hvor mange 1000 års stilhed der er fra kvinder, der er gennemgået, jeg ved ikke, hvor meget lort. Så jeg håber, at det hjælper enormt meget til os at faktisk åbne den mund igen,
at få sagt det, der skal siges. Jeg er tit blevet spurgt om, hvorfor er det for eksempel, at der er hadtale på nettet? Hvorfor er det, at man, når man stiller sig op som kvinde, at man så får alle mulige, lort nogle gange, for at være helt bramfri her? Ja. Jamen det er jo fordi, det er effektivt. Det er fordi, det virker. Det er fordi, at der er folk, der begynder at holde deres mund, fordi det bliver så ubehageligt. Så det er jo selvfølgelig også, apropos dit tidligere spørgsmål, hvad skal der til? Jamen, der skal helt sikkert til, at vi alle sammen siger fra over for det der. Vi ser fra over for, når andre prøver at true en, dominere en, herske folk, eller alt det der. Det skal bare lukkes ned. Fordi grunden til, at det eksisterer, det er fordi, det er effektivt. Vi skal sørge for, at det overhovedet ikke er effektivt. Jamen, hver eneste stemme gælder lige nu. Mm-hmm. Ja. Lene, hvad skal kvinder ifølge dig være særlig opmærksom på, når man går op på en talerstol? Nu snakker jeg omkring det her med stemme og det at tage ordet, og vi har snakket lidt omkring det fejlbarlige, som jeg synes er mega, mega vigtigt. Godt, du sagde det. Det skal vi virkelig alle sammen øve os på og lade det være synligt. Men hvad skal kvinder generelt være opmærksom på, sådan at man bliver hørt? Først og fremmest, så skal du være opmærksom på, at du har altid ret til din egen stemme. Så man må godt egentlig arbejde lidt imod det der med, at noget skal være på en bestemt måde, for at du skal blive taget seriøst. Altså, jeg har selv en dyb stemme, jeg har en klar stemme, jeg har en kraftfuld stemme. Jeg er også blevet sanktioneret meget som barn, det der med at være med at tale så højt. Ikke? Men det der med bare at være dig selv. Hvis du nu har en meget lille bitte forsigtig stemme, så stå ved det. Og så sig til den, der har mikrofonen, du må skrue op. Altså det der med at prøve at virkelig insistere på at være sig selv. Hvis du har en lille forsigtig stemme, fordi det er du ligesom blevet presset ind i at have, så luk din ægte stemme ud. Kom med den. Men hvordan opdager man, hvad for en stemme man har? Jeg mener, at så er det jo også en eller anden bevidstgørelse om, jamen hvis jeg ved, at jeg har en dæmpet stemme, og faktisk synes, det er rigtig grimt at stå på talerstolen, men det er så vigtigt, det jeg skal sige. Ja. Kan man så ikke gøre noget andet? Altså, så kan man vel, jeg plejer nogle gange at sige, så stå stille og tage en kæmpe pause, demonstrere din, ikke magt, men power, indtil, altså der er jo mange måder, man kan, jeg tænker bare, fordi man skal også vide, du ved jo meget bevidst, jeg har en stærk stemme, du har en glad stemme, du har en kraftfuld, du har en vigtig, det ved du. Men vi er jo også nødt til at vide nogle gange, hvordan virker, hvordan er jeg, når jeg står deroppe. Ja. Uden at det er noget, der er forkert, for jeg er helt enig med dig. Jo mere diversitet, jo flere forsigtige, skrøbelige. Jeg er jo sådan en, der tror på, at den fremtidens lederstemme, det bliver den lille skrøbelige Ophelia-stemme. Ja, men det mener jeg virkelig, fordi der er en myte der i Ophelia Hamlet omkring, hvor meget hun vidste. Hun gik jo rundt og reciterede små crazy digte for at faktisk få lov at være til. Hun var ikke crazy, og hun reciterede små blomsterdigte, der var en opskrift på abort. Ja. Altså forstår du, hvad jeg mener? Der er mange måder. Det er kraftfuldt, selv med en viskende stemme. Ja, og Ophelia-syndromet er jo en meget, meget interessant ting, fordi at det egentlig også fortæller meget om, hvordan mange kvinder i dag agerer. Så er man nødt til at spille forvirret eller crazy eller et eller andet, og i virkeligheden ligger der en meget, meget stor intelligent power bagved, som forsøger at få sit eget udtryk. Så jeg mener alle typer, men der er også noget med, hvordan kan man hjælpe, inspirere til det her med at stå op, som er en skrækplads for mange at tage ordet? Jamen, jeg tror, det handler virkelig om bevidstgørelsen omkring, at det, du har at sige, er vigtigt. Fordi der er rigtig mange stemmer, der er vigtige. Og nu var jeg lidt bevidst om ikke at sige alle stemmer, fordi jeg synes for eksempel, de stemmer, der prøver at lukke andre ned, de kunne godt lige tage en pause. Altså bare lige 10 minutter. Altså så det kunne være vildt spændende at se, hvad der skete. Ja. Hvis der ikke var så hårde sanktioner for at være en kvindelig stemme i debatten, eller en minoritetsstemme i debatten i det hele taget. Ja. Det kunne da være sindssygt så spændende. Ja. Det kunne være, at vi lige pludselig hørte noget utrolig vigtigt. Så den der bevidstgørelse er, at det, du har at sige, er
er vigtigt. Men derfor er vi også nødt til at give plads til hele den der mangfoldighed og diversitet at høre, og være vant til at høre på forskellige typer stemmer, små, store, dæmpede, poetiske, for at få nogle stærkere billeder og spejle os i forhold til, hvordan man må tale. Altså det er jo blandt andet en af de ting, vi kan gøre, for at vi kommer til at opfatte kvindestemmer anderledes, og på den måde invitere flere med ind i debatten, og i det hele taget afgive stemme. Hvis jeg sådan skal samle op sammen med dig her, så er jeg igen enormt interesseret i, fordi at jeg kunne tale 4-5 timer omkring det her, og din viden er jo fantastisk. Hvordan kan vi tænke at gøre og tale i dag, så vi opfatter det anderledes i forhold til den her fastlåste måde, vi tænker om stemmer? Det er et svært spørgsmål. Hvad kan vi gøre anderledes? Grunden til, det historiske perspektiv er interessant og vigtigt, det er jo både det faktum, at forestillinger om køn har ændret sig kontinuerligt. Altså både i forhold til biologi faktisk, fordi man jo bare, så har man fundet ud af lidt mere, og så fandt man ud af det, man fandt ud af ikke rigtig passede, og der er et eller andet med det her med at forstå, at der er nogle ting, der er meget foranderlige, og vi er ekstremt påvirket af samfundet, og vi er ekstremt påvirket af de stemmer, der har mest magt. Så selv de stemmer, apropos i det antikke Grækenland, når filosoferne tog fejl, jamen, så skulle vi jo på en eller anden måde omkalibrere det hele. Og derfor er det vigtigt med mangfoldige stemmer, fordi det er ikke altid de stemmer, der har mest lyd på, eller har mest magt, eller får mest taletid, er dem, der har ret. Nej. Så det er jo måske bare sådan en meget fin læring af, der er selvfølgelig, at der er nogle ting, som historien kan fortælle os, at vi har nogle meget stålfaste forestillinger om noget, som faktisk godt kan forandre sig, når vi bliver en lille smule klogere. Og så er det andet netop, at de stærkeste stemmer er ikke nødvendigvis dem, der har ret. Jeg synes jo også, det er altid interessant med det der eksperiment, at hvis man spørger mange, det er jo meget populært i øjeblikket, det her med alle mod en, eller at i virkeligheden er flertallet, hvis vi alle sammen byder ind, og man tager et gennemsnit af det, er ofte tættere på det rigtige svar af noget end en enkelt person. Og det er jo også fordi en kollektiv ja, den kollektive viden, og det er ikke fordi, at gennemsnittet eller flertallet så skal have ret, fordi det er også rigtig vigtigt at lytte til eksempelvis minoriteter, fordi de vil have nogle andre perspektiver eller nogle andre oplevelser, som også er vigtige at få med. Og så tror jeg, at bare helt grundlæggende, hvis vi mærker og forstår, at mangfoldighed er en kæmpe værdi, at mangfoldighed er en værdi i sig selv, så kan vi meget mere sammen. Så det er egentlig det, du vil sige, at alle har ret til en stemme? Alle har ret til en stemme, ja. Men altså, de der hadefulde luk ned stemmer, de må godt holde en pause. Ja, de må brøle et andet sted. Ja. Ja. Tusind tak, fordi du tog din tid og kom forbi og tale med mig. Det er jeg meget, meget glad for. Jeg hedder Merete Nørgaard, og tak fordi du lytter med.